Werner Møller, for 2.500 år siden, der rendte der sådan nogle unge mænd rundt på de græske stadions. Uden en trævl på kroppen, indsmurt i olivenolie, salt og støv, og folk synes de var flotte at kigge på. Hvad var det for en kropskultur, eller hvad var det for et forhold til den nøgne krop, som de gamle grækere havde? Jamen det var i hvert fald ikke skamfuldt på nogen måde. Altså det, som grækerne de forstod, det var, at tilværelsen, den menneskelige tilværelse, den skulle leves i harmoni, og at ånden den var situeret i en krop, og at der skulle være harmoni mellem både kroppen og sjælen. Det var sjælen, der havde udødeligheden, det var derfor, det var sjælen, der havde forrang, men kroppen skulle også respekteres, og jo smukkere krop man havde, jo tættere kom man på gudernes udtryk. Man kan sige, altså det var en dyrkelse af den nøgne krop, men også den perfekte krop. Og den perfekte krop dyrker vi også i dag. Men hvis nu for eksempel cykelrytteren Chris Anker Sørensen, han pludselig besluttede sig for at smide kluden og smøre sig ind i varme olie, så var det jo formentlig ikke kun hans sponsorer, der ville blive farvet over, at han ikke eksponerede deres logo. Han ville jo sandsynligvis være blevet smidt i fængsel. Altså, hvordan er vores forhold til den nøgne krop i dag? Den nøgne krop i dag er jo meget privat. I civilisationsprocessen er vi blevet opmærksom på, at kroppen den er meget tæt på natur, og at man skal have den pakket væk, sådan at, og raffinere dens udtryk, begynder man at skammes over, fordi man vil lægge så meget distance som muligt til det dyriske. Så siden grækerne konkurrerede nøgne, så har vi jo haft en bevægelse i forhold til religionen, den kristendom, som kommer ind. Er det kristendommen, der har gjort vores syn på nøgenheden helt anderledes? Ja, altså, kristendommen har en voldsom betydning for den måde, vi ser den nøgne, naturlige krop på. Altså, så har kristendommens hovedvægt jo været på ånden, og bekymringen har været kødet og kødets lyster. Det var i kødet, at fristelsen sad. Ikke? Er du forarvet? Hvor er det? Nej, jo på ingen måde. Altså, vi har jo sjovt nok den holdning til den nøgne krop, når den bare er sat i sten eller i marmor, i skulpturer, at det er det fint. Så det er huden, der gør forskel? Altså, det er jo det, netop den naturlige nøgne krop, altså den, der har forandringspotentiale, den, der har mulighed for seksuel ophidselse, det er den, som vi er skræmt over og helst vil have pakket væk. Der har jo undervejs været forsøg på at bekæmpe den civilisation, som egentlig er en undertrykkelse af kroppen. Fra 1900-tallet og frem var der en stærk naturistbevægelse i Tyskland, som kulminerer med den nazistiske dyrkelse af den her nøgenkultur. Og derefter så ser man jo en modtendens der i retning af, nu skal vi ikke længere dyrke den her krop, fordi den konnoterer nu det her fascistiske. Så får man i stedet for i 50'erne sådan en meget tilknappet civilisation og omgang med kroppen. Og der kommer så med ungdomsoprøret sådan en modstand igen mod den moralisme som, og den bornerthed, som de mente kendetegnede deres forældres generation i 50'erne. Men det holder jo ikke ret længe, vel? Altså folk smider kluden i nogle relativt få år, og så bliver de tager de tøjet på igen? Ja, det er jo igen fordi, at civilisationen er altså den, der er en styrke i det civilisatoriske projekt. Men er det så der, vi er i dag, at vi ser den her nøgne krop som et symbol på noget på undertrykkelse, eller hvordan?
Ja, det er der nogen, der vil mene, men jeg vil sige, at det er meget vanskeligt at give en entydig beskrivelse af den kropskultur, som er aktuelt, fordi der er så mange modsatrettede tendenser. Altså, der er jo de mennesker, der dyrker deres krop efter de græske idealer, eller et ekstrem af det græske ideal, altså med voldsomme muskler, som man gerne vil vise frem på stranden om sommeren. Ved siden af det, så er der folk, der ikke vil vise deres ansigt, der ikke vil vise deres hår. Så det er også en hyperindividualisering, vi har? Der er nemlig en individualisering der, og det, som er den grundlæggende holdning, der hvor debatten står, så vidt jeg kan se det, det er, at folks altså indstillingen er den, at det, som jeg ikke bryder mig om personligt, det skal de andre i hvert fald ikke bryde sig om at gøre. Det er der, hvor debatten den står aktuelt.